Ej, vil jeg se en dum idé. På Aura-skolen uden for Esbjerg ved eleverne godt, hvad det vil sige at mobbe. Man kunne sige, at personen var klam og dum. Og de ved, hvordan det føles at blive mobbet. Det er ligesom, at ens hjerte det bare bliver knust. Men her på skolen er de særligt gode til en bestemt ting, når det gælder mobning. Vi er gode til at lade være. For 2 år siden var det 12 ud af 100 elever, der følte sig udsat for mobning på skolerne i Esbjerg Kommune. I dag er det tal faldet til 6 ud af 100. Jamen, det har vi det godt med. Nu er vores fornemmeste opgave jo at holde ved og holde fast. Undervisningsministeriet kræver, at folkeskoler gennemfører en årlig trivselsundersøgelse. Men på skolerne i Esbjerg laver de hele 2 trivselsmålinger om året. Trivselsmålingerne, det går helt ned fra vores daginstitution og hele vejen op til vores udskoling. Og ifølge formanden for børn- og familieudvalget i Esbjerg, er de 2 årlige målinger nøglen til bedre trivsel og mindre mobning. Vi måler 2 gange, fordi vi faktisk mener, at et helt år i et barns liv, hvis ikke vi formår at ændre på noget eller agere, hvis et barn giver udtryk for at være i mistrivsel, jamen så er det rigtig, rigtig lang tid, at et barn måske ikke har det godt i skolen, bliver udsat for mobning eller har det dårligt derhjemme. Efter den ekstra måling er indført, er Esbjerg gået fra en placering som nummer 73 til en plads i top 10 over kommuner, hvor der mobbes mindst i skolerne. Altså Esbjerg er jo et rigtig godt eksempel på, at det faktisk nytter noget, når kommunen beslutter, at man vil gøre noget for at forbedre trivselen. Så Esbjerg kan forhåbentlig også blive inspiration for de desværre stadig ret mange kommuner, hvor det ikke ser særlig godt ud. Eleverne på Aura-skolen mener dog ikke, at de voksne alene kan tage æren for den gode tone i skolegården. Det er både lærernes skyld, at vi er gode til ikke at mobbe hinanden, men jeg synes også lidt, det er os, fordi vi gør jo selv en indsats for ikke at gøre, at andre de bliver mobbet.